Det er sådan noget med, at når mænd og kvinder bliver behandlet ens. Det er, at alle folk er lige. Der er ikke nogen, der er placeret over andre. Det er når kvinder og mænd har lige ret. Ligestilling er svært for mig. Jeg synes ikke, at jeg er ikke tilhænger af ligestilling, jeg er tilhænger af lige rettigheder. Stille alle folk lige, men jeg mener, at man skal have lige muligheder for det, man ønsker at kæmpe for. Ordet ligestilling for mig, det burde den måske ikke være. Ligestilling, det kan også godt være... Det kan være mange ting. For mig er ligestilling bare ikke det rigtige ord. Jeg synes, der kan godt være forskel på, hvad man er. Det må de da gerne. De skal da også lov til at børn. Altså, jeg kan ikke se nogen grund til, hvorfor man ikke skulle gøre det. Der er jo ikke noget unaturligt i det. Der er jo ikke noget galt i det som sådan. Det tror jeg da, det er okay for de fleste, så længe det er kærlige forældre. Det vil jeg sige, det kommer an på, hvilken religion du er i. Mine forældre, de er muslimer, så nej, det vil jeg ikke have det særlig godt med. Vel lige så meget normalt, eller det er jo ikke som normalt, kan man sige, at have det som almindelige forældre, hvis man kan sige sådan. Men hvad er en almindelig forælder, kan vi så også stille spørgsmålstegn ved at spørge om, ikke? Jeg har en idé om, at det nok ikke er så nemt at være dem, som det er at være børn af heteroseksuelle. De bliver måske mobbet lidt, kunne jeg forestille mig. Nej, det er ikke sikkert. Det burde der ikke være. Ja. Så længe de opfylder almindelige regler for adoption. Ja. Altså, de skal vel også have lov til at få børn. Måske mange går og er misundelige på os. Vi må også gerne få børn. Måske lidt. Det vil jeg tro, de bliver mere rummelige og mere forstående over for andre folks behov og lyster og måder at leve på. Men jeg tænker da, at de nok har det lidt sværere. Jeg tror, de år, der er sværest for de børn, det er skoletiden. Det tror jeg ikke.